Jeg tror, at kameraet det lige hoppede lige en gang. Hun er fint gal. Thank you.
Vis lidt entusiasme dernede. Det er stærkt, Sofia. Bliv ved, ikke? Super godt. Kom, kom!
Nej. 1-1. De er foran 1-0. Vi kom foran 1-0. Så. Ja. Men det har været ret lige. Så. Ja, det ser rigtig fint ud. Og der var målmanden havner også for nu. Ja, ja. Der er... Ja, der var også rigtig. Det var ikke gennem. Nej, jeg kunne slet ikke. Ja. Det er dejligt.
helvede, mand. Thank you.
Thank you.
noget derinde. Glimrende.
skulle alligevel færdig.